Bulgarian with their sire. Green, in here, Levski, Ivanova, Volkov, and Ludo.
Spiel! And Kastner! No! Can either have a machine there? Maybe Munch! Cyprien, Alesi. Og så vi startet. Nye navlevering. Alexei, Levski, Vasily, Dimitrov. Jeg tror fuldstændig på verdensmesterskaberne i Quidditch. Men det er så sidste spil. Thank you.
og trumleren alt for lidt. Smider den. Alexei Levski. Og det er det gyldne lyn. En duel af klassiske proportioner.